Hej YouTube. Den sidste video jeg lavede, det var bare fordi jeg ikke lige helt fandt ud af, hvordan det var totalt det. Nå, det var. Her hvem vi er, og Minecraft pakker hjem. Minecraft pakker det sådan her. Det er Memba, det er så kaldt 30. Og så den der 100, og så er der den der. Så er der helt, ja. Ja, så har vi alle dem. Så går du her og skriver også en e-mail og adgangskode. Godt, kan du også gå hernede. Det er hvis du ikke lige ved helt, så kan du skrive her. Og alt muligt. Det ikke. Så hvis du vil have den til at glemt dit kodeord, så går du der. Så har du e-mailadresse, så skal du din e-mail, eller den du brugte til at lave serveren med, når du har købt af dem. Og så går du ind på din e-mail, og så har du nok en på din e-mail, så ja, så skulle der stå en kode der. Så jeg har mit her, bare kontrolplanet, der kan du også gå ind, så er du allerede logget ind. Server, her er din, så kan du finde her, en server måske, mine server. Ja. Hej, det var det for i dag YouTube. Jeg håber, vi kan købe en masse server her. Ja, en masse af dem. Det håber jeg, men det kan godt være, at jeg ikke gider det. Jeg har i hvert fald købt min der. Det er det bedste sted at købe en server, synes jeg. Hej.